Romeo kigger ind i en skoforretning og drejer sig en anelse, så Mercutio, hans fætter, kan se hans ansigt. Og Mercutio opdager, at Romeo har tårer i øjnene. Der er intet grønt forår i hans blik. Det er trist som en afbrændt dynejakke, nogen har smidt i skraldespanden ved Møllegade. Mercutio siger, hey makker, hvad sker der for dig, mand? Hvem er det? Du må elske nogen. Vil du have nogen, der ikke vil have dig? Romeo sukker og siger, du ved, hvem jeg elsker. Så du hende ikke til brylluppet? Hun dansede med Benvolio, og hun havde en lyseblå kjole på, der var mere, end jeg kunne tage. Ah, Rosaline, siger Mercutio, og spytter et stykke tyggegummi ud på fortovet. Ja, hun er en herresød trunte. Hvorfor spørger du hende ikke om noget? Spørg hendes far. Du er nogen, Romeo. Du kan godt nærme dig. Har du ikke hørt, siger Romeo, og ser op i himlen, hvor solen blinker bag en sky, og hans øjne er skønne, som regnvandet, der samler sig i skyen, som solen, der varmer dem et øjeblik, inden den glider væk, som stoffarverne i stofforretningen. Selv Nørrebrogade kan Romeo lyse op, men han lægger ikke mærke til noget. Han sukker og siger, har du ikke hørt det, mand? Rosaline er forlovet med Benvolio, du ved. Vores fætter med hareskåret. Ham, der ryger så meget hash. Og jeg er smuk som en mønt, som havet. Ikke hele havet måske, men et lille hav. Men hvad kan jeg gøre?